Goddag, nej, Pia, Myre Mus, Balkans Bagels, Tjus og Knag. I dag, så skal jeg spille noget Hitman. Absolution. Hvad er det, man gør? Grunden til at spille Absolution er ikke Blood Money. Jeg sad der og tænkte over, hvad jeg skulle spille, men fordi at... Blood Money, det er... Hvis jeg fucker op der, så er jeg fucket op, så kan jeg ikke hjælpe det. Altså, så er jeg bare færdig, og Absolution, der kan du point shoot det, og det gør det helt meget nemmere. Så jeg spiller på normal. Og så fordi jeg glæder mig rigtig meget til en ny Hitman, så har jeg tænkt mig at spille det her igennem. Og den gang har jeg tænkt mig at spille det igennem. Og jeg er nu der postet deres plan. Den sidste video, jeg lavede, var lidt anderledes, fordi det var noget stand-up, men det er grunden. Det var fordi, jeg rigtig gerne ville være stand-up-komiker. Så hvad hedder det, så det vil jeg prøve også at lære det på YouTube, hvis man er nødt til at se det. Stand up på YouTube, hvad mener du det? Det er den der stand up ting, jeg lavede på YouTube. Nej, det var mig, der lavede den video. Du lavede den på Facebook? Ja, og det var den video, jeg filmede, der kom på YouTube. Ikke? Jeg er ligeglad, hvem der filmede. Okay. Nå. Listen to me. Du sagde, der var en, der har galt det hele lavet, det er den her. Ja. I need you to be brave. Hvorfor ligger det sammen, hvis jeg rettet? Lad den være. Mads, lad den nu være, når det er deroppe. Men hvis du rettet sammen? Lad den nu være. Gå lige ud. Gå væk. Gå lige væk. Mads, hold nu op og gå væk. Nej, gå væk, Mads. Gå væk. Gå væk, når jeg beder dig om det. Gå væk. Men nu bare snakke med dig, Mads. Ja, men gå væk. Sådan derfra. Mads, hold nu op. Hold nu. Hvad er der? Ved du hvad, Mads? Hold nu op. Undskyld, det gør han meget, det der. Gør det snart. Så kan I også høre historie ting. Jeg er spastik. Sådan, jeg er tilbage igen. Et snys senere. Snys, det er nys mere. Det undskylder meget for. Det gør han tit, med lige at drille lidt. Men det er okay. Så. I fik det historie, men jeg har gennemført spillet før, så ved jeg, hvad der sker. Men det til jer, der ikke rigtig ved, sådan, det er danskere, der har lavet det her spil. Hvis I ikke vidste det. IO Interactive er dansk. This is Benjamin Travis. Nina. Money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with. Quits it in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer. Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47. Sir. Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. You don't want anything. What about your partner? What partner? Det var smart. Han spurgte partner, og han var ikke... Okay, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke fucker rundt med lyden. A personal contract. Lille historietime, hurtigt. Pause lige. Til jer, der ikke ved, hvad han hedder 47 og sådan noget, det kan jeg lige fortælle meget hurtigt. 47, han hedder 47, fordi han er en klon. Han er en 47. klon. Den her klon, der var gået noget galt. Det var, at han kunne handle selv. Altså, han ikke kunne ned i fakta. Men han havde sådan, han kunne selv, han havde kontrol over sine handlinger, det havde de andre ikke. De blev programmeret til at gøre noget, og så gjorde det. 47 var anderledes. Han kan sådan skelne, han gør det, han selv ved. Vel.
men han blev lavet til at dræbe, så han er den her hitman. Diana Burnwood er gennem alle spillene, selvfølgelig ikke det her, har sagt 47, du skal dræbe ham her og hende her og bla bla bla. Så det er på en måde venner. Det er den eneste sådan, jeg tror, det er 47's eneste ven, hvis man kan sige det på den måde. Så nu skal han så dræbe hans ven. Det er Diana. Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health. Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and things. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar. Se, nu er det fremme, og nu er det hidden. If it is depleted, you cannot rely on instant abilities. Undskyld. Og nu ved jeg ikke om, hvor min bog kan have det. Højst sandsynligt op i venstre hjørne, mener jeg, eller op i højre noget stil. Men helt til højre, så er der sådan en lille gul bar. Det er instinct. Det er noget nyt. Så kan du holde på controller RB nede, og så bruger den instinct. Jeg er på normal, så det vil jeg lige vente med ro. Ja, da jeg først spillede spillet, så spillede jeg det på easy, fordi at... Ja, præcis. Jeg gider ikke, at den bør på sådan noget. Jeg er mest til... jeg ved godt. Jeg er mest til sådan, hvad hedder det, Fiberwire. Okay, så det gør. Jeg er lige klar det her på normal, så... Alt det her, det er sådan challengers. Challenges, ja, hvorfor ikke? Du kan gøre. Det jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig at køre suit only. Og til jer, der ikke ved det, så jeg må en gang... Ja, hold okay. Suit only, det betyder, at jeg kommer at have den her dræk, jeg starter med. Det er ikke hele runnet, det er bare den her bane, altså, hvis jeg har lyst til det. Her er der en økse, som jeg kan være samlet op, men det gør jeg ikke. Så jeg tænker, det ved jeg godt. Bare bring up for en sikker skyld. Forbi ham. Det ved jeg selvfølgelig ikke, men fordi det her det er tutorialen, så alt det jeg gør nu, det har ikke en skid ting på min score, indtil der er en score oppe i venstre hjørne. Og så er der checkpoints. Det er også noget nyt checkpoints. Normalt er det bare et stort level. Ja, jeg synes. Så nu kan jeg faktisk gøre hvad jeg vil. Men det har jeg ikke lyst til. Jeg synes det gør sådan der. Jeg kan lige lade den der. Vi gemmer om lige herinde, fordi nu har jeg så dræbt en allerede, men jeg har lyst til at ikke dræbe. Bare snige mig igennem. Men det kunne lade sig gøre, så... Det er det fede med Hitman-spillene, det er, at der kommer jo nyt snart. Det er også det fedt. Så jeg har forberedt som 4. Det ved jeg ikke, om jeg laver en let's play, det gør jeg ikke. Jeg laver en anmeldelse, det ved jeg. Ja, sidste. Og det, jeg synes, der er fedt med Hitman-spillet, det er, at du kan gøre, som du vil. Altså, på du vente, for eksempel bare gå ind og skyde dit target, har du tænkt sådan at snige dig igennem det og sådan noget. Det synes jeg er så fedt, Hitman-spillet. Jeg synes. Jeg kan være snap back, men det gør jeg ikke. Jeg vælger bare at gøre sådan her, fordi så dør det ikke, så sover det bare. Hvis det ikke er sådan her. Op ad trappen. Er det noget, du ikke sagde?
Jeg er selv meget stor fan af stealth-spil. Jeg er ikke så god til stealth, men jeg elsker stealth-spil. Det er altså gjort. Lige sammen, hvad sker der, hvis Fortisøren har den der barcode bag hovedet? Hvad sker der, hvis han går ned i sin supermarked eller et eller andet? Det er dumt, det der, du skal gå igennem. Nå, hvor er det? Bliver sådan scannet bagved. No shit, Holmes. Kan vi angribe ham, det gør ikke. Abom. Distraction. Steady aim or fiber wire. Der står H.C. Andersen. Kan du se det? H.C. Andersen. Jokes. Eller ikke jokes, i stedet hedder det. Det er bare fucking gode. Jeg vil gerne lidt dansk lort med os, så den tager vi med lige om lidt. Jeg synes ikke, det at spille Hitman-spil er det bedste. Jeg synes personligt, at Blood Money er det bedste, fordi sådan efter hver assignment, nu uden spoilers, men så kan du købe din købe ting og sådan noget, det kan du ikke her. Eller bare kvinder. Og hvad hedder det? Det kan du ikke det her, og jeg siger ikke hvorfor, men det kan du bare ikke. Du kan bare ikke af god grund. Det får vi så at vide lige lidt, men det kan du bare ikke. Gemmer ham herhen. Og den der. Der er slet kaffe, det kan vi også tage. Men altså... Det synes jeg var fedt sådan med, at så kan du vælge dit loadout før hver gang. Det var virkelig fedt. Det kan du så ikke det her, og det er lidt lavet. Men det er stadig et formidabelt spil. Og mange af dem, der er faktisk bare... Der er fire tilbage, kan jeg se, hvad det går. Altså, kasser, så... Min taktik, det er faktisk bare at så dupe dem alle sammen, hvis jeg kan komme til det. Hvis det ikke er noget problem for mig. Så snakker de der. Endnu. Det var nøgleordet. Så kan du tage en filetkniv. Når den der... Se den røde nu. Hvis jeg trykker på right trigger, så kan jeg kaste kniven lige i hovedet på ham. As shown. Det kan jeg nemlig, men det er ikke det, jeg vil. Jeg vil blive forstået. Jeg skal opvare det her også. Jump. Bonk. Jo. Den der blodpool, det efterlader, det er ikke så godt, for jeg så den lige i hovedet, det er ikke så lækkert. Gør sådan her. Der får den også op med huset herinde. Så kan I nogenlunde se mig, det er fint. Blodpoolen, den efterladt her, det kan folk se, så det er ikke så godt. Det ved jeg godt. Der er disguise lige her. Den betyder suit only, at jeg går, at jeg bare går tilbage her sådan med suiten. Oh wait, sorry. Suit only. Ja,
Okay, avoid using... Okay, her. Men siden det her ikke har en skid med mit, hvad hedder det... rating at gøre. Er jeg holdende til det? Godt. Så gør sådan her. Det gik pænt hurtigt, men det er nok. Så. Det her, det har intet med min rating at gøre, så det her kan jeg faktisk gøre lige så tosset ved. Jeg elsker sådan, at jeg skifter våbnet sådan i hånden, det synes jeg er fedt. Så det her, det er ikke så stealthy, det ved jeg godt, men det er jeg også begyndt med. Sig det. Jeg er for mute jeres boss, kan I ikke bare blive ligeglad? Try to slip away and hide, men jeg skal slip away nu. Nå, super balls it is. Flikning. Nej! Nej! Nu får vi den op, gør jeg. Nu får jeg lige op, gør jeg. Okay, det er simpelthen løber. Det var den knap, jeg ledte efter, så du har ikke fået at tage. Okay, godt. Ja, det var ikke så godt. Men så er jeg i min super seje stadig. Men her for eksempel, hvis jeg er nået at snide mig herhen, så kunne jeg trykke på den her, så kom der vand herhen. Nu viser jeg det bare. Og så vil de blive våde, så vil de gå væk, altså. Så. Hej. Jeg tror alle i verden har gjort det der første gang de spillede det. Boy. Men igen, man kunne have valgt at lade være. Jeg skal faktisk bare bruge en distraction-ting lige nu. Det er det eneste, jeg har brug for. Så vil jeg ikke have nogen uheld ved at komme til at tyre den ind i pæren på en af dem. Så derfor så vælger jeg at have kaffekoppen, som du faktisk bare kan smække ind bag hovedet med. Og det finder jeg uendelig sjovt. Og så er der en masse våben her, vi ikke kan bruge. Og så her er der evidence.
Look for a disguise. Nu kigger jeg bare lidt på den der sygdom igen. Jeg ved godt, det er måske en halv lang video. Beyond this door, the rating system will be turned on. Ja. Rating system on. Fuck, jeg lige noget op der. Crusher spiller. Du tager pis på mig. Spil. Okay, godt. Jeg tror lige, at... ja, okay. Greenhouse, der kommer jeg til at skifte disguise. Det er det, jeg tager det. Godt. Mapbone, det er min ven. Madbone, du har 15. Nå, skal vi ikke lige slå den? Sovpiller. Godt. Nu har vi sovpiller.